Mest tænkt på næste sæson. Ja. Mulighed her til William Bøving, og den giver Theo Sander en retur på, og så spørgsmålet er så, om han er offside i anden omgang, men det er vel Rasmus Højlund, der får sendt den ind. Ja. Men jeg tror faktisk, at Daniel Morsen sådan hænger derovre, ja. så den, hvis vi skal live. Højlund!
Ja, lige præcis. Så det er et sted, Theo ligger voldsomt på lige i øjeblikket, så det er kun fedt at se. Thank you.